Og nu er det en ny video. Holm! Kom! Okay, nu kommer nogle flere dudes. Hallo! Tøsedrenge! Det skal vi! Tøsedrenge! Ind i den der skov der. Og vi hører noget, der siger. Okay, kom senere! Fuck skid for mig. Kom senere! Og ja, nu bliver jeg præsenteret dem igen. Rasmus, Ulla, Andreas, Skytte. Nej, kan han ikke Skytte. Og det er det. Det er fire! Og anden sejsle. Jamen alle sammen, se. Karl Anton. Vi skal ned til meget fucking sø lige nu. Og det er fucking hov. Hvad så, dudes? Ja, nu er vi på vej til søen. I godt, dudes? Dudes! Jo, det larmer pisse meget. Det larmer fucking meget, fordi vi kører sådan fucking med nær. Det er pisse i sådan. Haven er fandme med mig. Fuck er det? Fuck, hvor creepy. Det er det! Hvad fuck? Det er gyseskoven! Okay, hvad er det? Hvad laver I? Han ved I godt, vi var der endelig før i går. Så hører vi noget, der sagde, og det var haften. Det er rigtigt. Har været oppe i hulen. Har været oppe i hulen. Hvad? Det var Nikolaj Kok og hans storebror, der fandt den. Nej. Det var ikke dem. Det var mig, der var med til at lave den. Skal vi gå ud? Eller lige før jeg går. Lige før, så var vi herinde. Og så hører vi sådan noget, Ja, det er en gyser. Og så løb vi tilbage i mig. Vi går op i hulen. Okay, vi er fucking creepy stået, og ja, de der facts, der var nogen, der bare har nogle shady pis. Så nu er der en lille abekat op i hulen. Nej, nu går jeg også stoppe. Det bliver fandme creepy der. Det er ikke min skyld, hvis den presser sammen. Stop. Fuck, branden begynder at bule. Ja. Det ved jeg ikke så godt. Det gjorde det også, som var Nikolaj. Og så er vi fandme på min creepy hule. Men det var fandme ikke at falde hernede. Og i aften, der skal vi nemlig have slik. Der skal vi have slik. Ja, men det skal vi også. Og vi skal måske sove sammen alle sammen. Ja, det kan. Ja, alle sammen. Jeg er ikke en creepy. Hallo, jeg skal have mad ned fra grillbarnet, og så skal jeg fandme have slik og chip. Fuck, den er over trappe, mand. Ja, den er skide forbi. Ja. Kom derop, vi vil lige hallo, jeg tror ikke, at vi alle sammen vil sove sammen. Vi kan trække op, mand. Fuck. Altså, jeg må godt sove så mange gange med mig. Det tror jeg ikke endnu. Jeg må godt sove rigtig. Hold i den her. Jeg vil altså helst gerne hjem, fordi jeg har så bestilt kebab. Ja, så går du bare hjem. Hvordan filmer du? Det skal du ikke gøre. Jeg vil godt hernede. Okay, så vi snart undersøger søen. Vi undersøger. Det var smart, den her. Og så filmer. Skal vi ikke lige prøve at tage, vi kan Hej. Fuck, du filmede den. Hej. Ja. Se ham her, han er lige der. Kom, nu skal vi ud. Der er lagt ned. Man kan selv lige filme det. Du. Og nu vil vi ned igen. I går han. Måske. Jo, vi vil. Så vi stopper lige den. Nu. Goddag igen. Og så er vi her med min skibag. Og jeg går ned over, jeg ser det. Og her er min fucking friend. You forever. Vi er de bedste venner. Fucking creepy. Og nu, vi render ud i en fucking skov, det er mærkeligt. Fordi jeg plejer at sætte mig selv foran min computer igen. Og nu pauser vi den nu. Ja, fuck. Smoke weed i dag. Hvad vil du sige til kameraet? Den tørrer ned. Fuck dig. Hvad vil du sige til, at vi knippede i Sims?
Det var ingenting. Det var sjovt. Det var sjovt. Du var sjovt. Du kom sådan lækkert. Og ham her, han skal også være med på en video. Så, og ham her, han skal også være med. Så, okay, jeg ser Armin. Husk at tekstbridge det ud. Subscribe me. Og like. Forever. Og like det for evigt. For satan i helvede. Der er sidste. Der er titlen. Hvor mange gange? Og så står vi ved søen. Eller Frederik, Fuck, kan det man går. like en video flere gange? For jeg tror, der er frøer. Det er der fandme også. Frederik, kan man like en video flere gange? Jeg kaster en pind, nu står den op. Der er siv. Hvor funny. På dræb dem. Hvor funny. Fuck, det er nogle små dyr, der flokker rundt. Prøv lige rødløber den. Prøv at se der, mand. Ej, der er sgu en edderkop. Ja, det blev ikke. Ej, edderkopper kan løbe på vand. Ej, fuck, hvor skal vi? Fuck, hvor creepy. Det er siv. Så. Jeg har fundet siv. Fuck, der er mange siv. Se på dem. Det er sprunget siv. Det er det siv. Hold. Du ved godt, min fars handske ligger herude. Fuck, min cykel er stjålet. Hvad? Cyklen er stjålet. Nej. Den står bare der, du kan ikke se den. Nej, den ligger Det var fucking stille. Og nu pauser vi den. Alle sammen. Rasmussen er en lort. Creepy. Og hvad så? Fucking everybody. Mit hår sidder fucking dårligt nu. Og vi skal må sætte det. Pisse. Cut. Where's the fucking everybody? Everybody. Nu vil jeg synge en sang. Kender I Fisk 8-Ball, så synger de. Hvad med natte, der lukker lidt af na. For der lugter lidt af na. For der lugter lidt af. For der lugter lidt af na. Fuck, der er nogle face der. Shit. Say YouTube, everybody. Fucking say.